God aften til jer, der sidder klar. Jeg har lige fået at vide, at jeg skal træde vande, til vi lige rammer klokken 7. Så vi ligesom kan få alle med ombord, inden vi skal en tur ud. Ej, jeg er lige ved at sige at sejle, fordi vi kan jo kigge ud på søen herfra. Det er bare så smukt det vejr i aften. Men jeg håber, I har lyst til at høre noget om at sy og om nogle dejlige mønstre fra Fibermood. Er vi nogen med, Lone? Ikke nu. Vi har lige brug for nogle tilkendegivelser. Vi har brug for nogle tilkendegivelser, om der er nogen, der kan se mig og høre, at vi er her. Ja, så begynder der at være lidt liv. Det var dejligt. Jeg vil gerne høre, hvor de kommer fra. Der kommer også et hjerte. Ja. Og vi har 45 med lige nu. Ja, men det ikke. Så blev døren åben. Det var dejligt. Velkommen til. Og nu kan jeg vist godt være bekendt at sige ordentligt velkommen. Kan jeg ikke det? Jo. Vi har runden kl. 19. Horsens, og vi har hjerte, ved jeg. Ja. Og vi har Annette, og vi har Bostrup. Velkommen til Fibermood præsentation. Nummer 19. Det er det, det skal dreje sig om i aften. Og jeg skal starte aftenen med noget, jeg ikke plejer. Og det er sådan en lille undskyldning. Men jeg står her rent faktisk med en halv influenza. Egentlig har jeg 2 ben at stå på, men det er faktisk piller, jeg er på, i stedet for ben. Men heldigvis er det jo på den her side af skærmen, og I sidder trygt hjemme bag ved jeres skærm, så der er ikke nogen fare på den. Men hvis jeg siger noget sludder i løbet af aftenen, så er det altså fordi, den ikke kører lige så hurtigt, som den nogle gange gør. Så, og jeg skal have lidt at drikke ind imellem, og måske henter jeg også en stol, fordi jeg har godt nok været træt mange gange i løbet af i dag. Men jeg har glædet mig så meget. Så giv mig lige et ordentligt røvfuld thumbs up, så vi lige får noget energi, så vi kan få kigget på det her. Og så må vi faktisk hellere komme i gang. Men skriv også gerne lige, hvor det er, I er med fra, fordi det er så sjovt at se, hvor på landkortet I sidder henne, eller hvor på jordkloden I sidder henne. Tostrup, Lystrup, Aalborg, Hillerød, Højbjerg. Nu lyder du som den der sang. Ja. Tostrup, Lystrup, Højborg og hvad sagde du mere? Højbjerg, Hillerød. Hillerød og Højbjerg, Slagelse. Ja, dejligt at høre I med. Super dejligt. Nå, men skal vi simpelthen ikke bare kaste os ud i og kigge på det her skønne blad? Fibermood, hollandsk syblad. Mange af jer derude, tror jeg, har nu stiftet bekendtskab med det. Smart mode til voksne. Og det er til voksne og størrelser fra størrelse 34 og op i størrelse, jeg kan ikke engang huske det, 52, er det sådan der. Eller fra ekstra small til 5X. Ja, og et enkelt børnemønster. Og så er det jo her, vi har en lidt anden måde at sy på, fordi vi syr efter tegninger og ikke efter ord. Nu går jeg bladet igennem, viser de stoffer, der er syet op i, og forklarer modellerne. I spørger bare løs undervejs. Lone, hun sidder og putter sig herom på behørig afstand af mig. Hun vil ikke i nærheden af mig. Og hun svarer løs, og I skal endelig bare spørge, om det er teknik eller kvalitet, eller hvad det er. Har vi fået at vide, om lyden er god nok? Ja, det har vi. Det er jo godt. Jeg har lige en ting, jeg har glemt. Vi har glemt noget? Ja. Ja, det er spændt på. En stor æske chokolade, eller hvad? Åh, det var ikke det. Nå, det var ikke det. Nej. Vi havde jo lidt udfordringer med at få det her blad hjem, men endelig kom det i går. Og jeg håber, at nogle af jer har fået bladet og sidder og kan følge med i bladet derhjemme. En stak nåle. Ja, tak. Ja, vi starter simpelthen med Fibermood. Fibermood har en fin oversigt her. Skønne modeller i det her sidst på foråret, starten på sommeren udgave. Og vi ligger ud med en model, der hedder Ariel. Og Ariel, det er en sweatshirt, men i en sommerudgave. Nu har vi fået korte ærme på sweatshirt, og vi har fået igen lidt ryng på ærmet. Prøv lige at sætte en streg, hver gang jeg siger ryng på ærmet eller læg på ærmet i aften, for der er bare fokus på ærmer. Men en let udgave er sådan en sweatshirt med et fint lille puffærm. Så den bliver lidt feminin, ikke så hoodie-agtig. Og så er den bare smart i de her lette isolistoffer. French Terry bliver de også kaldt.
altså dem her, som ikke er ruet på bagsiden. Kan I fornemme den stribede? Det er simpelthen sådan en gennemstrikket, altså striberne er ikke trykt på, den er strikket ind i strikken. Og jeg kan vise jer dem her. Her er den, som Ariel er syet op i, og det er simpelthen en hvid joggingstof. Lidt i den tunge, lidt kraftigere end det, der hedder French Terry, men ikke med ruet vrang. Og så har den de her armigrønne, olivengrønne firkanter, så det er det grafiske print. Gør det sådan lidt chic, vil jeg sige. Blusen er syet med ribkanter i halsen og ved ærmerne. Og her har vi den her strik med striber i nogle sjove farvekombinationer. Turkis, camel og rød og sort. Rigtig fræk farvekombination. Og når vi ser på, hvad der er blevet syet og strikket i, så er den her camelbrun virkelig gennemgående i de sidste par sæsoner. Men altså en strik, let strik som denne her. Ikke noget tykt, også fint til modellen. Ariel. Nu er vi over 100. Hej til jer, der lige er kommet til. Hvis ikke I hørte undskyldningen, og I ser mig stå og snøfte, så er det ikke, fordi jeg er ked af det. Jeg har glædet mig til i aften. Men jeg render altså lige rundt med en lille halv influenza forkølelse. Måske er det pollen. Who knows? Og så er der et andet ord, vi overhovedet ikke vil nævne. Så går vi videre til næste model, og det er Vanya. Og her har vi mega meget fokus på ærmerne. Så er et godt sted med bladet, Lone. Ja, ja. Det er godt. Her er virkelig det, der hedder skinkeærmer. Det er en flot kjole, skåret igennem i prinsessesnit, og så med det her flotte ærme, som er dannet ved, at der er en løbegang hen over skulderen, med en elastik, der holder de her rynker, skråstreg læg, nede. Kjolen er syet i hør. En super flot stonewashed hør. Det vil sige, at den er forvasket. Og så er den stonewashed, så den har en lille smule patina. Ikke meget. Det er ikke sådan, den ser cowboyslidt ud. Men har det der lækre, lækre hørudtryk. Og det er sådan en let hør, så den er fin at anvende til kjolen og med de her skinkeærmer. Og hør hører sig jo til i sommerbilledet. Der var det i sådan en lidt majskarrigul farve, og her er det i den smukke armigrønne, olivengrønne farve. Vanya-modellen er også lavet som en bluseudgave, og det er jo det, Fibermood er så god til at vise modellen på flere forskellige måder. Og hvis I nu kommer til at se lidt træt eller sur ud undervejs, så må I altså lige fyre en joke af eller et eller andet til mig, fordi så er det bare den der lige tager over. Så ked af det er bestemt ikke, fordi her er bare noget skønt at arbejde med. Vanya er denne her bluse, også med det flotte skinkeærme. Og som blusemodel, stadigvæk med den fine facon, lidt prinsessesnit. Her er den lavet i en jacquard-vævet. Jacquard er jo, når mønstret er vævet ind i stoffet, og det er faktisk ens på begge sider. Og i det her tilfælde giver det her spil mellem mat og blank. Jeg tror godt, I kan fornemme det, når jeg holder det her i lyset. Det er nyudsprungne blade, der drysser ned over den her pragtfulde orange, varme orange farve. Og i det her matte, blank spil. De kan godt lide det. Det var godt. Dejligt at høre. Det er altså også et smukt stykke stof. Det var Vanya-modellen. Denne her er lavet af... Er det ren viskose? Det er det ikke. Det er modal og viskose. To ting af samme familie. Modal og viskose er det, der hedder regenererede fibre. Så det er cellulosefibre, der er for en kemisk fremstillelse. Og dem kender vi, modal og viskose. De er skønne at have på om sommeren. Jeg skal huske at sige nu, at skulle I blive fristet i løbet af aften til nogle af de her modeller, inde på vores webshop, der finder I
under metervare en hel sektion, der hedder Fibermood. Der ligger bladet for sig, og under bladet er alle modellerne vist med, hvad der skal bruges til modellerne. Så ligger hver enkelt model også for sig i det oprindelige stof, det er syet i bladet. Så der er to ligesom veje at finde frem til modellerne på. Og under hver model står der også stofforbrug. Nej, det står under bladet. Undskyld. Stofforbruget finder I under bladet ved modellen. Det var sådan, jeg skulle sige det. Se, det er feberen. Det er dejligt, jeg har feber. Jeg har en undskyldning i aften. Men skulle I blive fristet til at handle Fibermood-projekter i dag, eller i morgen, eller frem til lørdag, så vil vi gerne byde ind med en rulletråd matchende stoffet. Så putter I kurv til et Fibermood-projekt, så skriver I, jeg har en seddel her, så skriver I navnet på modellen. I skal ikke skrive modelnavn, men I skriver for eksempel Vanja nede i notatfeltet, og så finder vi en rulletråd til det stof, I har valgt til Vanja. Så det er ikke fordi, det behøver lige at være den er syet op i bladet. Men skriv, hvilket projekt I skal sy. Frem til lørdag aften 23.59 ligger vi en rulletråd ved, hvis I skriver, hvilket Fibermood-projekt I skal sy. Forstod I det? Det må I godt lige give et præg om. Ellers så må vi tage en gang til. Vi bladrer videre, og så kommer der faktisk et længe ventet mønster. Og det er egentlig utrolig simpelt. Men Thea her, de sidste 3 år har vi strikket slipovers. Strikket. Petit Nit har lavet forskellige mønstre, og vi har simpelthen strikket veste til store og små. Men der har bare ikke været noget ordentligt symønster på en syet vest. Og det er der så kommet nu i Thea. Så Thea er en klassisk slipover med V-udskæring. Super flot rib, der er syet rigtig ned i spidsen. Og så har den sådan lidt et lag ud over ærmet, så det giver den sådan lidt buff. Sådan lidt puff her ved. Det er ikke sådan, at der bare er afsluttet med en ribkant. Så den står fin alene med som sådan en sommerbluse uden noget under. Men man vil stadigvæk også kunne bruge den med en skjort under. Her kan I se den syet op i 2 forskellige størrelser. Og det er også det, jeg synes, der er super sejt med Fibermood. Det bliver altid vist i forskellige størrelser, så man har en fornemmelse af, om det er noget, der passer til en selv. Det stof, der er valgt til Thea, er de her også jacquard-strik. Wow, de er tunge. De er også lige frisk kommet ind. Jacquard-strik er igen, når det ikke er printet, men mønstret er strikket ind i. Denne her er rød med sådan en lys og hvid strib ind i og fine blomster i rækker. Og kvaliteten er en blanding af bomuld og polyester. Og det er genbrugsbomuld og en lille bitte smule lycra. Men smart til vesten, og hvor man klipper halskanten, så man får den fine spids ned i lige efter mønstret her. Ja, Lone kommer lige med et tips. Jeg ved ikke, om I kan høre, hvad Lone hun siger. Vi har en video, der viser, hvordan man laver sådan en super flot spids ned i en t-shirt. Inde på vores YouTube-kanal kan I finde den med V-udskæring. Her er den i den anden farve, og det er en sådan en olivengrøn, også med den råhvide. Samme kvalitet, genbrugsbomuld og lidt kunststof og lidt lycra. Ja, I må... der kommer lige et link til stoffet, eller til videoen. Der kom et link i kommentaren til videoen. Ja, og husk, jeg tror, jeg skulle sige noget om de her nåle undervejs. Når I skal sy i sådan en let strik, så skal I huske at bruge en jerseynål, en suknål, uanset om det er overlockeren eller symaskinen. Så skal der en 70'er sugnål i. Hvis du er i tvivl om alle de her symaskinenåle, så kan I enten ved bestilling skrive, at I vil have en nåleoversigt, eller bare sende os en e-mail. Så sender vi sådan en nåleoversigt til jer, hvor de forskellige nåle er vist på, og så er der en QR-kode, I kan scanne ind, og så kommer jeg med en film til jer om alle de forskellige symaskinenåle.
For de er ikke nemme at holde styr på, og der er mening med galskaben. Så kom der også lige et link på videoen. Så kommer the one and only børnemodel, og det er Jules, og det er den samme slip over til børn. Og det er simpelthen også fordi, de bliver brugt i alle aldre, de her slip over. Nu er det ikke kun bedstefar, der bruger slip over mere, nu er det simpelthen alle store og små. Og det er de samme stoffer, som vi har været igennem, de har brugt her til børnemodellen, Jules. Og Jules er fra 2 år til, jeg tror det er 14 år i størrelserne. Så det matcher, at den går lige op over, inden den møder den mindste voksen størrelse. Har I kaffe? Har I saftevand? Har I øl? Eller et eller andet, så tager vi lige en lille skål, fordi ellers så holder min stemme ikke resten af aftenen. Jeg har vand i dag. Så kommer vi til Wanda. Wanda. The fish they called Wanda. Sådan er i hvert fald stavet. Her har vi en kjole med snørelukning. Fin snørelukning. Et lille sådan V-udskæring. Og så med snøren op igennem V-udskæringen. Og så har vi et lækket ærme her, som også har noget puff. Og Wanda er også lavet i forskellige materialer, og den er også lavet som bluse. Så den tager meget forskellig ud. Hvis nu man siger, at de der puffærmer, det synes man egentlig måske bliver lige rigeligt til en, så er den her bluse faktisk rigtig fin, både blusen og kjolen, at lave med en vendt skråbundskant i ærmegabet, så man egentlig laver den mere som en top, altså uden ærmer. Det kunne jeg fint se. Det kunne jeg godt være en af dem, der blev fristet til. Jeg synes, den har et fint sommerligt snit med de her snører, men kunne også være sjov uden ærmerne. Og der er lommer i. Nu skal I lige se materialerne til Wanda. Denne her, den er piquévævet. Og det betyder, altså, at den har sådan en vævning, som er sådan lidt nubret i bunden. Og så er den så printet med denne her helt lys kaffe latte, hedder vi det? Ja, sådan en helt sart base, og så med en lidt flaskegrøn streg på. Igen, det lidt grafiske mønster er rigtig fint. Meget enkelt, og ikke så tynd og flagrende et stof. Et stof, der bærer sig lidt, og kjolen er jo heller ikke super meget hvide. Og det betyder også, at ærmet står rigtig flot. Det er en, wow, det er en bomuld, 97%, og en lille bitte smule lycra. Så kommer den kvalitet i modal og viskose igen i en smuk grøn, olivengrøn. Det er altså med gul undertone her. Og med de her flotte blade vævet ind, som er så fin i spil i lyset. Så den er Wonderkjolen også lavet i. Er I bare helt stille derude, eller hvad? Nå, det er godt. Ej, det er dejligt. Fornuftigt. Det er også smukt vejr derude i aften. Blusen, Wanda, var lavet i denne her. En lidt ujævn stribe. Altså sådan en lidt løberagtig stribe. Altså den er ikke sådan helt efter en lige lineal. Og det er en mixkvalitet i hør og viskose. Så den er lidt kraftig også. Altså her er det igen tænkt på, at det her ærme skal kunne bære sig lidt. Men den her mixkvalitet er super lækker at have på om sommeren. Vi er ikke stille, vi er koncentreret. Ej, det er godt. Jeg får at vide, at I er koncentreret og ikke bare stille. Det er fordi, I lytter efter, og det er fornuftigt. Det er så godt. Denne her er helt mørk kaffebrun. Rigtig flot kaffebrun. Og så igen helt sart råhvid. Nogen tænker måske, den ligner en fra det sidste blad, nummer 18. Og der har vi en vare, som er rigtig nok meget tæt på samme type print, men det var på en levende viskose. Men det er rigtigt, det er samme type print, som var i 18'eren. Så har vi Gemma. Og Gemma er lavet i den samme, hør jeg lige har vist jer. Det er en nederdel med rynker i taljen. Og jeg er faktisk i tvivl, om der er lynlås i. Det tager vi lige og tester. Side 75.
Sip, sip, sip. Nej. Gud ved, hvordan man får den på. Jo. Der var lynlås. Kan I høre, ikke overbevist? Nej, den er lukket med tryklås. Der var det. Her. Når vi lige læser arbejdstegningerne, så kommer tryklåsen her. Jeg kunne heller ikke forstå, at det ikke så ud, at der var en lynlås. Og den har nemlig en fast linning, hvor viden er rynket ind til, så man skulle have et eller andet for at få den på. Det kunne ikke nytte noget at bare... Nu er du så bladret væk, fordi vi har lynhurtigt fået spørgsmål til, om der er lommer i den. Der er nemlig også lommer. Der er både lommer og så tryklås i siden. Den er faktisk rigtig vaks. Her i den korte udgave, og her i en lang udgave. Den korte havde jeg vist jer stoffet i. Den lange er lavet i sådan en ultra tynd vøjle. Vøjle er det, eller også batist. Batist, ja. Ja. Batist er simpelthen en fin, fin bomuld. Jeg tror, der er en lille smule. Nej, det er 100% bomuld. Altså tyndere end en lanlærred eller perlebomuld. Super lækker og gør sig jo rigtig fin, fordi den får alle de her tætte rynker. Den må være super skøn i sommervarmen. Så batist eller vøjle, men man skal vente her. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Kan I se mig her? Den er jo en anelse transparent, så det skal man lige have med i beregningerne, om man er til det. Selvfølgelig har nederdelen en masse hvide, men den er en lille bitte smule transparent. Og denne her grønne er også over i den varme olivengrønne farve. Og så kommer der et super fint sæt. Fordi her har vi Gemma igen i nederdelen. Og Sienna, som så er skjorten. Et rigtig flot sæt. Nu lige se, hvis man skulle til bryllup eller noget, så er det et super fint og elegant sæt. Og stoffet er en rigtig smuk broderie anglaise. Så bomuldstof med flot... Åh, oh, nu har jeg ikke glemt, hvor jeg er henne. Der. Det var godt. Flot broderi. Virkelig, det er paisley-mønster. Der ligger her henad spunk, oversat til dansk, så er det spunk-mønster. Og med, der er altså gennemgående huller, så der skal man også lige gøre op med sig selv, om man synes så noget med, der kan være en anelse transparent. Man kunne for eksempel sy begge nederdelene, og så have batist-nederdelen under som for her, og så lade blusen stå alene med hullerne. Men det er sådan lige med, hvor våget man er. Men smukt, smukt stof, og igen i den varme ende, i den grønne skala. Ja, den er virkelig flot. Og ja, netop. Og det der med enkelheden i at have det samme farve på i et helt sæt, det giver, synes jeg, også måske en flot kæde eller et eller andet. Rigtig flot sæt. I får den lige her igen. Det er Sienna og Gemma. Sienna går vi så videre med her, fordi det er en skjorte med et kort påfærme, mærkeligt nok. Og skjult knaplukning og bærestykke, og lidt rynk hen over ryggen på bærestykket. Syet her i to forskellige stykker stof. Vi har fat i den stribede hør her i en gul strib, og så har vi en bomuldspobling, og de kommer lige her. Jo, ja, ja. Sienna. Der er en, der spørger, hvad nu, hvis man har topmave, om det er rigtigt, så skal man lige tænke over længden på de der skjorter. Og Sienna er lidt kort, men det er ikke forbudt lige at lægge 5 cm ekstra til længden, så ikke man lige føler det der med, at der er noget, der bliver for kort. Det er så synd og ærgerligt at kigge på. Her har vi Sienna i den ene udgave, og det var den her hørmix. Og her er vi igen over i den der majsgule strib. Og råhvid. Og igen en lidt sådan kraftig kvalitet i udtrykket. Men lækkert med den her hørviskoseblanding. Og den anden, den var syet i, er denne her bomuldspobling. Og her har vi også en spændende
farvekombination. Jeg vil kalde den her grønne for pesto. Altså, vi er lidt lysere end en olivengrøn, men sådan rigtig saftig grøn. Og så er de her, kan I fornemme, de her blomster, de er faktisk sådan en dyb lilla. Nå, jeg troede bare, hun jublede om hende der tante lilla. Dyb lilla aubergine. Lone bliver også kaldt for tante lilla. Sjov farvekombination, og det er de altså gode til, Fibermood, at sætte nogle farver sammen, som vi ikke lige er vant til at krydse. Og det her er bomuldspoplinge, så her får vi den der lidt sprøde bomuldskvalitet, som altså også står flot i rynket i både ærmet og bærestykket. Og nu jeg lige siger bærestyk, så kommer jeg lige til at tænke på, om I har set, hvordan man ruller en tortilla i et bærestyk, fordi det kan I også se på vores YouTube, Stof og Sy, hvordan man laver et bærestyk. Den er lagt op i går. Nå, det var godt. Den var ude i fredags. Den var ude i fredags, ja. Jeg har også spørgsmålet endnu, men jeg er helt sikker på, at der er nogen, der gerne vil vide, hvordan de finder mønstrene. Ja, vi tager lige en tår vand, og så kan jeg lige fortælle jer, hvordan man finder mønstrene. Fordi så finder jeg lige den der tortilla-video. Ja. Vi tager lige en hurtig gennemgang af brugen af Fibermood. Her har vi mønster oversigten, og herinde i ligger alle mønsterbladene. Dem har jeg jo rykket ud, for jeg har været i gang. Så her ligger der 5 mønsterark. Så finder man den model, man vil sy, og så kigger man godt på denne her tegning. Her har vi en oversigt. Rammer jeg rigtigt, Lone? Ja. Godt. Her har vi en oversigt over, hvordan mønsterdelene ligger på de her. Her er det røde A, B og C ark, man skal have fat i. Og så lægger man mønsterarket op med det røde A op i højre hjørne. Og så ligger mønsterdelene ligesom de er tegnet op her. Så det gør det meget mere enkelt at finde. Når man så har fået tegnet sine modeller op, så går man om og finder modellen. Her står oversigten, hvad side de er på. Og når man så finder sin model, så er der en oversigt her, der tydeligt viser, hvor meget sømmerum, der skal på de forskellige steder. De gule er dem, der skal have fliseline på. Så jeg synes, man bliver båret igennem rigtig godt. Og så er det, vi går over i tegninger. Start med den første tegning, der står, hvilken mønsterdel, du skal gribe fat i. Og hele vejen igennem. Det er altså virkelig godt understøttet. Plus, I selvfølgelig kan finde endnu mere på syfællesskabet. Når I går ind på Fibermood og logger jer ind, så er det hele understøttet meget mere. Ja, vi hopper videre til Elora. Elora. Denne her bluse. Og også lavet hov. Nå. No. Ja. Yeah. Også lavet som kjole. Det var lidt pussy. Fordi jeg skulle egentlig til at indrømme, at jeg har lavet en fejl. Fordi det er den her kjole, jeg har på. Det er Elora. Og den har jeg syet i febertårerne i morges. Fordi jeg så gerne ville have den på her i aften. Og det er faktisk gået rigtig godt. Og så klippede jeg de her manchetter. Og måske fordi, at mit hjerne havde set billedet, at sådan her så de ud. Og da jeg så fik den på, så synes jeg, at de var for til min arm for lange. Og så gik jeg ind og læste, og så står der, at man skal kun bruge 2 mønsterdele. Det vil sige, at jeg tænkte, så skulle den have været foldet. Men når jeg nu kigger billederne igen, så er de altså brede alle sammen. Så hvem har ret, og hvem har ikke ret? Og det er så dejligt ved at sy. Der er ikke nogen facitliste, vi må gøre. Lige som vi har lyst til. Så det var sjovt. Jeg troede, at jeg skulle stå og indrømme her, at jeg har lavet en fejl. Men ud fra billederne, så har jeg faktisk ikke lavet en fejl. Modellen har, men det behøver jeg ikke at vise i bladet. Den har, det kan jeg vise jer her. Og nu skrætter jeg måske med mikrofonen. En rigtig fin hals. Der er syet et lille bærestykke på her. Det er et raglanærm, og det er rynket til bærestykket. Og så er der en lang belægning, der dækker det hele, der passer perfekt i fasongen, som er vendt ind på bagsiden. Så det er faktisk overraskende nemt at få lavet super pænt her med rynkerne, det lille bitte bærestykke, og så en belægning inde på bagsiden. Så har den lommer. Det er jo skønt.
Det er simpelthen skønt i en kjole, at der er lommer i. Og så sidder det her bindebold med nogle små stropper i siden. Og der er faktisk en overskæring her. Det er ikke nemt at se det her mønstrede stof her, hvor der er en lille bitte smule rynk i det nederste. Det er ikke fordi, den har vildt meget vide, men der er lige den der dejlige sommervide i kjolen. Og så de her ravler nærmere, som lige er rynket til manchetten med det lille bindebånd. Så en rigtig sød kjole, men også fin som bluse. Og det, Fibermood har syet den op i. Blusen var syet i denne her bomuldspopling. Og det er denne her igen, paper touch. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvordan det skratter en lille bitte smule. Altså det har den der sprødhed. Og det er i bomuld med en lille bitte smule lycra. Også igen et grafisk udtryk. Her er bundfarven sådan lidt mere, er lidt mere fløde i den her kaffe latte. Lidt mere gylden i bunden. Og så har vi igen en klar lilla og så helt mørke kaffebrune streger rundt om. Et rigtig fint print. Og så kommer der en viskose. Dejligt tungt fald. Og igen en fræk farvesammensætning. Her har vi sådan en syrenlilla i bundfarven. Sådan rigtig, er lige ved at sige, jeg håber ikke, jeg får skilt ud. Pædagoglilla var det engang. Syrenlilla kalder vi det nu. Og så er det sådan en stærk rød, lidt koral rød i blomsterne. Og så i viskose, så den har det her tunge fald. Og så igen kommer der en meget smuk farvekombination. Her er vi over igen i den sådan chokoladebrune farve. Og så med de her klare lilla nuancer i det her stregpletmalingsprint. Og det er også, hvad har vi her? Det er også en viskose. Ja. Der er en, der spørger til størrelserne på mønstrene. Ja, der bliver spurgt til størrelserne på mønstrene. Jeg synes, de er meget moderate og ligger op efter, hvad vi kalder normale størrelser. Det her, jeg har syet her, er en medium. Og jeg plejer at sige, at jeg er en størrelse 40. Så har jeg lidt gået og sagt, at jeg var en 41. Og nu må jeg sgu nok erkende, at jeg er nødt til at sige, at jeg er en 42. Så jeg ligger sådan lige der omkring. Og medium, jeg synes, det, jeg føler, det passer. Hvis jeg laver bukserne, så skal jeg lave en 42. Det er lidt forskelligt, om modellerne hedder small, medium, large, eller om de hedder 40, 42, 44, eller hvad de hedder. Men jeg synes, deres kropsmål, hvis man følger det, jamen, så får du en pasform, der passer. Jeg mener faktisk også, nej, det var kropsmål. Færdig længde, der står faktisk inde på vores, inde under bladet på de forskellige modeller, der står der den færdige, de færdige mål på kjolen. Også vide og længde? Ja. Ja. Lone siger, når man går ind på bladet på vores hjemmeside og kigger på de skemaer, der er for hver enkelt model, så står der, hvor meget vidt er der i kjolen, og hvad er længden på kjolen. Så det kan også lige give en guide til nogenlunde, hvad størrelse. Så hen lige at måle en kjole, man er glad for at sige, hvor meget vidt har jeg den, så har man ligesom det at læne sig op af. Så denne her, da jeg sad og syede den i morges, så skulle man klippe 6 sløjfebånd af de her. Og det er jo vældig hyggeligt med de her sløjfebånd. Jeg synes, det er sødt og giver et feminint udtryk. De skal jo vendes for pokker, og og det var varmt. Men så havde jeg jo heldigvis et super godt værktøj. Kender I sådan en stropvender her? Det er den her forprym, hvor der ligger 3 størrelser til 3 forskellige tykkelser stropper, man kan lave. Og det man gør, nu har jeg lige syet en lille strop her, syet på 2 sider. Og den skal jeg have vendt. Og så stopper jeg det her rør ind i stroppen. Og så bruger jeg den her træpind med spidsen nedad og propper herned i. Og så har jeg bare... Det føler mig næsten ligesom Rune Klan. Det er sådan en lille tryllekunst. Så har jeg bare vendt den her strop super enkelt. De er simpelthen meget enkle og geniale. Der er selvfølgelig en begrænsning på, hvor smalle stropper man kan vende, men den yderste her... Den er virkelig, virkelig tynd her i den yderste.
Altså de siger ned til tunnelbredde på omkring 9,5 millimeter. Altså lige lidt under en centimeter. Denne her kræver minimum 25 millimeter. Altså her har jeg jo nok omkring 3 centimeter. Så det er klart, det stryger lige igennem. Man skal selvfølgelig også tænke på, at stofferne ikke skal være for tykke. Det kan ikke nytte noget, man tager en canvas eller noget. Det kan man ikke mosle ned igennem røret. Men stor lettelse, når man skal vende 6 dropper. Det er bare at sige smut, så er de blevet vendt. Så det, hvad siger du? Så skal den der sige smut over til Annemette til i morgen tidlig. Er den ikke på? Nej, jeg kan finde den. Okay, det lyder mærkeligt. Eller så skal vi lige finde navn på den. Så, ja, eller lave en læg den op som midlertidig bare. Ja, det var stropperne. Så kommer der lige en side her, og det er simpelthen den mest herlige side i bladet. Rent faktisk, så går jeg og drømmer om en eller anden dag at få lov at være med på den der side. Og det synes jeg også, at I andre skulle overveje. For det er jo det fællesskab. Når man har syet en model i Fibermood, så skal man gå ind og hashtag billedet med modelnavnet. Og så samler Fibermood alle de her billeder sammen af alle dig og mig og vi to, som har syet efter Fibermood og taget et billede af det projekt, de har lavet. Og det er så befriende og skønt at se alle mulige størrelser og farver på stoffer og print og se, hvad det er, folk får ud af de her mønstre. Det er virkelig inspirerende. Så den side er der altid med masser af inspiration. Så er der bare sommerhuskjole her, strand sommerhuskjole. Altså skal du til Skagen, så er du nødt til at have den her med. Det er en kjole med godet. Og hvad er godet? Det skal jeg vise jer lige om lidt. Det er en meget hvid kjole, der er rigtig meget stof i den, og der er ballonærmer og en flot V-udskæring. Godet er, når man syr en trekant ind her, på forstykket, altså der bliver klippet en separat trekant, der bliver syet ind, og det giver jo en meget speciel faldende vide. Jeg skal lige se, om man kan se det bedre på denne her. Ja, nej, den er simpelthen syet ind, og den er faktisk taget på skrå. Jeg tror godt, I kan fornemme billedet her. Er det rigtigt? Ja. Ja, så den midterste trekant er simpelthen taget på skrå, fordi det her er striber, og det giver både et andet fald, og det giver et udtryk med de her striber, der danser rundt. Ja? Lige snart vi er færdige med den der, så skal vi lige have noget navn på de der stoffer på. Ja, nå ja, den glemte vi. Ja. Her har vi igen hørmixen til denne her flotte kjole, der hedder Gabby. Og det her er så sådan en himmelblå farve med råhvid. Og så har vi jo glemt at nævne det stof, jeg har på. Det er denne her, som hedder Double Camo Leopard Green. Jeg tror ikke, jeg var hjemme den dag, den blev navngivet. Det er da godt nok et langt navn. Det, der er lidt specielt ved denne her, det er, den har et utroligt smukt farvespil. Og det får den lidt af, at... Nu ser jeg, om jeg kan få fat. Den har print på begge sider. Egentlig ikke, fordi man skal bruge vrangsiden. Kan I fornemme det her? Kan man se det, Lone? Den har nogle store blomster printet på indersiden. Og det er egentlig ikke fordi, at den skal vendes med vrangen ud eller noget. Men det giver altså det spil, der er i de her leopardprikker med de her store blomsterblade. Det giver jo en anden bund for den restside, der er trykt på. Så derfor er der sådan utrolig smuk spil i denne her. Det er en viskose. 100% viskose. Og den har vi i denne her farve, jeg har på, som går fra det der lyse, dusede grønne og over i en snært lilla og i flaskegrøn. Og så med sådan nogle pletter i paprika, kanel, paprika-agtig. Og så har vi den i en farve mere, hvor den lige bliver en tand mørkere. Hvor bundfarven har den der kanel, paprika. Og så med lidt petrol, limegrønne, også nogle utrolig frække farver. Og den har altså det samme, den her printet på den der blomstrede bund, som giver et fantastisk spil. Og så er det bare den der dejlige, lette viskose, der er skøn at have på. Der har jeg med den her ellers. Nå? Fordi den hedder Prym Vennesæt.
Det er et vendesæt. Det var, hvor var den hen? Her. Hun er hurtig hen, Annemette. Det her, det er simpelthen vendesæt. Så har du ikke nogen venner, så er du nødt til at have et vendesæt. I hvert fald til at vende dine stropper. Pryms vendesæt. Er det vende med D? Det må det være. Ja, ja. Jeg har lige været inde og ændre, så vi kan finde den på en stropvenner. Det er godt. Og denne her, da jeg sad og svedte trænde i morges og syede den, så var det ikke værre end, at jeg faktisk nød det en hel del. Fordi jeg fik lov til at sy på denne her. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, der sker her i baggrunden. Faf Creative Icon 2 har vi lige været på lanceringsweekend og kursus i. Det er den perfekte syoplevelse, man får, når man syr på Faf Creative Icon 2. Den har så mange nye, fede features, som kun den har. Der er ikke nogen af de andre mærker af broderimaskiner og symaskiner, der har nået den til sokkeholderne endnu i hvert fald. Der er projekter, så du hele tiden har noget at sy efter. Der er gitter, der er linealer, hvis man har brug for det. Der er direkte wifi. Der er automatisk nåletråder. Der er stikkestingsudstyr, så det kan blive til en stikkestingsmaskine. Den er pragtfuld at arbejde med. Men det kan I ikke se i dag. Det må vi simpelthen. Jeg ved ikke, om I synes, det kunne være spændende, men så kunne vi lave en aften udelukkende med den. Vi kunne sidde og nørde i den fantastiske maskine. Den kan sy perler på, den kan sy bånd på, og nej, jeg kan jo ikke stoppe med at snakke om den. Hvis I lige skal høre prisen, så er den 84.900 kroner. Og det er med broderenhed. Nå, men den har jeg syet den her kjole på, og det var en fornøjelse. Jeg har lidt ting liggende her, jeg lige skal samle op på, fordi jeg vil have nævnt ribberne i forbindelse med de her slipover. Ja, de her slipover, som vi har været forbi til både børn og voksne, der har vi jo altså også muligheden for at bruge de her fashion rib kanter. Dem har vi en hel del forskellige udgaver med forskellige striber, og de er altså geniale også til at lave den her fine enkle kant. De bliver jo lidt mere fuldfashioneret, fordi der er det ikke et dobbelt ribkant, altså man folder. Der sidder der jo et enkelt lag. Så husk på de her fashion ribkanter, det kunne være smart. Jeg så en fibermood opslag i dag, hvor en hun havde syet vesten i knaldrød isoli, og så med sådan en hvid og sort stribet kanter på. Det var hammersmart. Og en anden ting, nu vi lige har fat i børnemodellerne, så er det også super sejt at overstrø dem med de her badges, eller applikationer, eller lapper, eller hvad vi nu kalder dem. Vi har faktisk efterhånden fået nogen lagt op på vores webshop, og det kæmper vi med at få flere og flere lagt op, fordi vi finder så mange sjove rundt om i Paris og Tyskland, og har mange andre end den klassiske fodbold. Så på med badges, det kan altså også løft, hvis man lige har en rest kedelig mellemblå, klassisk marineblå, jamen på med en smart ribkant, på med nogle badges, og så løfter stoffet sig fuldstændig. Så lige hen og rode hylden igennem og find nogle rester, så pusser vi også lige den der glorie med at genbruge. Og eller der, hvor der er kommet et lille hul. Ja, åh ja, men Lone hun siger, hvis man skal lave et lille bitte hul. Det er også en god idé. Ja, vi kører videre på. Er I med derude endnu? Eller er I ved at være træt? Jeg er 134, sagde med. Hvor er det bare sejt. Dejligt. Tak for tilliden. Vi kommer til denne her, som var mit første ønske at sy til i dag. Det var den her jakke. Men så kunne jeg godt regne ud, jeg kunne ikke bare stå i en jakke og med bare en numse. Så skulle jeg også sy nederdel eller bukser eller bluse eller et eller andet. Så derfor hoppede jeg i kjolen i stedet for. Men det her er altså nummer 2. Jeg skal simpelthen i gang. Mønster, det ligger her og er tegnet af. Madu hedder denne her jak, og vi er altså over i arbejdstøjstilen. Jeg ved ikke lige, om det er tømmer. Hvad griner du af? Det er fordi, at vi har en kommentar om, at der er en her, der diskuterer med manden, om det skal være en ny bil eller en ny symaskine. Ja, det er da rigtigt. Man kan tage diskussionen, der bliver sagt til prisen, om det er en ny bil eller en ny symaskine, man skal have. Man kan få mange ting til 85.000, men det kan altså også være en symaskine. Madu-jakken. Vi er over i arbejdstøjstilen. Der er sådan lidt roughhed over det. Der er store lommer, der er kraver, der kan slås op. Der er meget markante stikninger. Den er i 2 længder. Her er den vist i den lange udgave.
sådan er den på ryggen. Alle sømme er dekoreret med stikninger. Nu fik jeg ikke denimtråden med herhen, men denimtråden står hen ovenpå. Du har står sådan nogle sæt, Lone. Ja, her er den i den korte udgave. Den er også utrolig vaks. Stofferne, de har valgt her, er altså sådan lidt tungere ende. Hov, I får lige stregtegning, så I kan fornemme sådan en rigtig... Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker på et eller andet kittel tømmeragtigt i stilen. Sådan lidt canvas look. Den, som den blå var syet op i, der er vi igen ude i den her stonewashed hør. Super fed kvalitet. Igen med sådan et lidt rough udtryk, men ikke for slidt. Og i ren hør. Flot mellemblå, dueblå, mellemblå farve. Og hvor du lagde dem her. Der kom lige en gang denimtråd ind fra højre her. Det er Gyttermans denimtråd. Den er super god til stikninger. Fed og fyldig, men ikke sådan stiv og svær at arbejde med i symaskinerne. Ligger i de her kits med lidt forskellige antal tråde i. Og husk at bruge en topstitsnål, når I bruger denimtråd. Topstitsnålen har et kæmpestort øje, så tråden ikke bliver slidt over, når den skal så mange gange ind og ud igennem nåleøjet. Så hopper vi videre til Harriet. Harriet er en klassisk skjortekjole. Vi har en helt almindelig skjortekrave med stand og lille flip og små lommer og knapper. Rigtig fin skjortekjole. Vist her i enten en bomuldsudgave med bælte eller en viskoseudgave også her med bælte. Og den er lavet i... Hov, jeg glemte en. Den tager vi til bukserne. Ja. Ja. Denne her er lavet i den ene kjole, Harriet. Der har vi igen det der sprøde bomuldspobling med grafisk mønster. Og den anden er lavet i en smuk viskose med sådan noget konfetti mosaik. Hvad? Penselsplat, nej, de er sådan lidt mere, ja, sådan lidt mosaik-konfetti-print. Her har vi den lidt æggeskalsgule, altså sådan svag vanilje måske, og så med lidt pesto-grønne pletter på i en fin viskose. Mor ønsker god bedring. Tak, mor. Mor ønsker god bedring, det er dejligt. Det tager vi lige og kigger på. Vi hopper lige tilbage til tømmerjakken. Ærmet er skåret igennem. Her får I lige stregtegningen. Ærmet er skåret igennem, og det er simpelthen bare for at få nogle flere stikninger på. Og så er der en manchet på, som ikke har nogen, jeg mener ikke, der er nogen slis eller noget. Der er bare en manchet, der slutter ærmet af. Kan I fornemme det her, hvor hun står med siden til? Er det godt billedet? Ja. Så et lidt bredt ærme og sluttet af med den der manchet, men det er ikke en manchet med knapper og slis og sådan noget. Og så ligger op til nogle stikninger ned igennem sømmen. Jeg vil lige nævne lidt grej, og det er sakse. Vi har fået de her sakse fra Faf. Og det er super godt værktøj. Vi kender de forskellige sakse, vi har haft igennem tidligere. De har skiftet lidt navn, men nu er de kommet i sådan en eksklusiv udgave. Det er hærdet stål, der er belagt med titanium. Og så har de simpelthen sådan en dyb gunmetal farve. De er lidt seje at kigge på. Altså sådan helt næsten sorte. Og de har FAF-logoet på. Det er applikationssaksen. Den er super god til at klippe til, altså klippe halvt sømmerum for eksempel, eller klippe noget af fra en coversøm eller så videre, hvor man ikke får fat i det nederste lag. Det er tweezeren, som er en omvendt pincet, det vil sige, at den er altid lukket, og så trykker man for at åbne den. Super god at have i nærheden af overlockeren. Så er der nogle broderisakse, dobbeltbøjet spids, sådan en fætter her med den her facon, og en mikrochip spids,
som har en helt lille, tynd sylespids på en ellers lidt kraftig saks. Også tænkt til brug ved broderimaskinen. Og så er der denne her. Hvad er det for en fætter? Det her, altså det kan I jo selvfølgelig ikke fornemme nu her, men den er faktisk utrolig tung. Og så er den rejfet her med det her gittermønster, så jeg har et rigtig godt greb. Den kan skilles ad. Heroppe er der et fint gevind. Og så kan jeg så simpelthen tage værktøjet frem, som er denne her syl. Sylespids. Den hedder en stiletto eller stilet. Og den er, kan I fornemme det, meget, meget spids. Den bruger vi, når vi skal have noget placeret ind under trykfoden, og vi skal holde et læg nede, når det der lige skal ind under skrubberen. I kender det. Det der, hvor man lige skal helt hen under trykfoden. Der er den her mega god. Aldrig nogensinde må I trykke på jeres touchskærm med den her, fordi den er simpelthen spids som en nål. Og det er også derfor, det vigtigste ved den, det er at få den skilt ad igen, og vendt om og skrue fast, så den er lukket hernede i. Samme flotte udtryk i det her gunmetal farvede med FAF logo på. Stiletto, eller stilet hedder den. Nyt grej. Det er ikke så tosset, vel? Nej. Jeg synes, der var en anden ting. Jo, vi var lige forbi skjortekjolen før. Skjortekjolen var vi lige forbi før, og den havde jo masser af knapper hernede foran. Og der er denne her knaphulslineal mega god. Det er jo et sjovt Storm P-værktøj, man kan trække ud og ind. Men grunden til, at jeg lige har haft med, det er, at I har jo alle sammen hørt om prisstigninger og diesel, og jeg ved ikke hvad, og det skal vi slet ikke bruge aftenen på. Vi laver heller ikke andet end at skrue priserne op, og det er ikke os, der gør det, det er leverandørerne, der gør det, og vi er nødt til at følge med. Men her er altså lige en ting, der er en eller anden mærkelig årsag, er gået den anden vej. Så har du luret på den her i et stykke tid og synes, det var måske lige lidt pebert, så er den faktisk blevet billigere. Så knaphulslinealen, den er god. Ja, så hopper vi i buksemode. Super fede bukser. I får dem lige her sammen med jakken. Og så kommer de heromme. Og de hedder Clover. Clover, det er der jo masser af vores grej fra Japan, der hedder. Og det betyder jo kløver på engelsk. Så de her bukser hedder kløver. Men klover i bladet. Og her er vi igen i værktøjsafdelingen. Han er sagt i arbejdstøjsafdelingen. Der er simpelthen tommelstok, lomme og hammer. Hvad fanden hedder det? Strop. Sådan en strop til at sætte sin hammer i. Så de får sådan et lidt rå udtryk med masser af seje detaljer. En super smart buks. Ikke noget med et læg eller noget som helst. Den sidder glat op i taljen med linning på. Og der er flotte baglommer, og igen ligger det op til en masse stikninger. Men gode detaljer her med hammerstroppen og hvad hedder det, lommen hernede til tommestokken. Tommestokken, ja. Så den her, det var Clover, og den er lavet i den lyse udgave her også. En rigtig fin sommerbuks. Hun ligger her og slænger sig på sofaen. Lynlås er der i foran. Den mørke udgave er sådan en kraftig bomulds tvil. Og den er tung, kan I godt se. Så det er sådan, vi snakker cowboystof, men bare i armigrøn. Og ikke noget, der er indigo farvet her. Altså det er en fin, flot grøn farve. Og perfekt til at lave de her stikninger på. Sådan en lidt cargo buks kan man også godt kalde den. Og det var for også den, jakken var lavet i, så det kunne lave som et helt sæt. Og så er der denne her lidt majsgule bomuld med lycra i. Sådan en dæmpet majsgul. Og der er en lille smule stræk i. Lidt tydelig vævning i stoffet. Den ligner lidt noget her, men det er altså en bomuld. Det var den anden udgave af buksen. Og her skal man jo huske, at man skal have en universal nål til sammensyningerne. Universal nål i 80 eller 90. Eller hvis I bruger de kraftige tråde til dekoration, så husk at bruge topstitsnålen. Nå, så står der lige en klat håndcreme her til sidst. Vi
Jeg bliver altså ved med at have de her tørre fingre, når det nu er så tørt et forår, vi har. Så er det altså super dejligt med en klat håndcreme. Og denne her, den har vi jo altså fået fra Filculana, der har lavet håndcreme med lanolin i, ligesom de også har i uldgarnerne. Så lige et slag for, har I tørre fingre, så er det bare skønt med sådan en håndcreme, der virkelig giver noget næring til fingrene. Ja, husk, at hvis I får lyst til at gå i gang med de her projekter, så frem til på lørdag kl. 23.59, så giver vi en rulletråd, hvis I skriver projektnavnet for FiberMood-projektet i notatfeltet, når I bestiller online. Kommer I her ind i butikken, så nævner I det også, så finder vi selvfølgelig også ud i det. I skal være så velkommen herinde i Skanderborg også. Jeg har gennemgået FiberMood nummer 19 fra start til slut. Så er der spørgsmål, så er det ved at være på falderæbet. Det er der. Det er der. Der er en, der spørger til, om din kjole den kan bære sig selv uden et bælte. Det kan den sagtens. Der I får... Nå, nej. Nej, det gør I ikke. Nej, det, ja, det kan den. Jeg viser billedet. Det er bare fordi, min mikrofon falder af, hvis jeg tager bæltet af. Jeg viser jer billedet, for den er faktisk vist med og uden bælte. Et eller andet sted. Altså, jeg bilder mig selv ind med min facon, at jeg bedst kan lide at have bælte på. Og det er fordi, jeg har jo masser herop, så hvis ikke jeg har et bælte på, så føler jeg, at jeg bliver så meget lige ned her. Men det er jo ikke alle faconer, at det er altid er smart med et bælte. Og det kan man heldigvis gøre til og fra. Hvor er den henne? Der kommer den. Og når man ikke har bæltet på, så kan man også bedre se den overskæring, der er på kjolen. Så den kan sagtens bruges uden bælte også. Og lommerne kan man jo også gøre til og fra, om man synes, at der skal være de her lommer. For øvrigt har jeg jo syet den på lommen på den måde, hvor den sidder syet på forstykket. Det er en stiklomme. Og det har vi en super smart, nej, det er ikke, YouTube-videoen er ikke super smart, men teknikken er super smart på YouTube med at sy den her lomme i. Der kommer et link til lommen, siger Lone. Det gør det bare meget bedre at få fuldstændig lige overgang her. Det kan I nok ikke fornemme her i alt det her printede stof, men jeg har ikke noget, der sidder og buler fra den ene side til den anden, og lommerne vender altid fremad, fordi de kun er syet på forstykket. Ja. Flere spørgsmål? Gytte ønsker dig god bedring. Ej, det var dejligt med god bedring. Synes ikke, jeg har holdt godt ud? Jeg tror, jeg sover om en halv time. Men hvis ikke der er flere spørgsmål, jeg tror, jeg håber at have husket det hele. Og ellers så ved I jo, hvor vi er. Kontakt os. Skriv helst ikke i tråden her, fordi den kan være svær for os at følge med i om nogle dage. Skriv til os på mail, ring til os på vores telefon, eller kom ind til os her i Skanderborg. Det hele vil blive lagt op på YouTube, så I kan gense det, hvis der var noget, I vil lige fange igen eller se igen. Og ellers tager I endelig fat i os. Jeg vil sige tak til mine piger i butikken, der har gjort alt det her klar for mig, mens jeg har ligget op på min sofa i dag. Og tak til Lone, der er mega god til at styre det der omme bagved, så det spiller. Og tusind tak til alle jer, der gad at følge med i aften. Det betyder så meget for os. Rigtig god sylyst til jer alle sammen. Ha' det godt!